Dyke dernede? Ja, han, der er en John Wick dernede. Han er knocket. Den trap er inde. Den bød. Jeg har ikke så mange skud. I hvert fald til shotgun. AR har jeg masser af skud, så du siger bare til, hvis du har brug for nogen. Ja, der er en her. Oh! Jeg headshot ham! Jeg headshot med min honey rifle. Jeg er knocked. Hvor, altså, hvor er mit hold henne? Help me. Ej, nu dør jeg helt. Hvorfor? Fuck. Nå. Jeg tog en skade. Fuck. Mandy? Nej. Jeg er sjarmt dem. Headshot en, han er nede. Giv mig det fucking shotgun skud, mand. Headshot ham to gange. Hey, vent! Nice. Du.